Jeg vil ikke mærke ved din slatten tomat. Nej. Nej. Ja, den er godt nok. På mig. Oj, navlen. Skal jeg mærke den under navlen? Ja. På marken. På marken. På den. På marken. På marken. På den. På. Ja, navlen. På siden. Den så blev. Den så blev. Det er mig lavet. Det er mig malet den. Jeg har malet den. Jeg har malet den. Jeg har malet den. Har du malet den? Ja. En fryseren. På en fryseren. På marken. Den så blev.